Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at du er kommet på de sociale medier i stor grad. Og jeg skal lige høre, Martin, hvad kan vi forvente fra dig her den kommende uge på de sociale medier? Oh, det ved jeg ikke. Det var et tricky spørgsmål. Men det kan være, hvis jeg har lagt lidt op til den her Brøndby-kamp her selvfølgelig. Men, det var kedeligt. Ja, det var måske lidt kedeligt. Nej. Jeg ved ikke, hvad vi kan forvente i den her uge. Jeg tror lidt på, at det er dig, der har fundet på det spørgsmål, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er faktisk mig. Jeg har lige fundet på det. Ja.